skal jo ikke filme. Hej. Vi sidder så i bussen her for at se om... Lad mig være med. Hold lige kæft. Jeg får ligeglad. Ja. Lad mig være Så er jeg i bussen på vej hjem for at ende, og vi prøver at se, om vi kan få noget sjovt her. Jeg vil gerne have, at I siger det på samme tid. 2. Jeg er fucking ligeglad. Vi er fucking ligeglade alle sammen. Ej, Gud er det røv. Vi er ligeglade. Vi er ligeglade her. Vi skal hjem til mig og sove og se en god film måske. Hvad nu hvis der ikke er død? Så var jeg fucking ligeglad. Nogle gange er mine venner lidt underlige. Ved du hvad, Smikkel? Jeg skal ikke give nøgen. Det er jo mit liv, Mikkel her. Det er derfor, jeg filmer det. Nej, så er du død. Jeg er rigtig bare at sige. musik på. Ja, Jeg vil også lige lave en dagbog. nej, det er lige værd. Hvad nu det hedder? Vi er snart hjemme om 5 minutter. Og så prøver vi at lave en prank. Går vi herude i skoven? Ja, vi sidder i en bus. Og så tænker du, kan I høre det? Vi skal altså af på den her port. Nej, slag du, og så snakker jeg. Goddag. Og hvordan går det så? Det er du godt nok dårligt til, det der. Jeg er fucking ligeglad. Ja. Og jeg er fucking ligeglad. Du er totalt dårlig til det der, Philip. Er du gal, mand? Mikkel, film mig. Hvad så? En anden, vi ikke kender. Nej, det er du værd, jo. Og så lige pludselig kom der en mand. Ja, det er Darwin's Crossing. Så fucking bange. Hørte de det udenfor? Hørte de det? Hørte vi det? Der lyder. Men det er så mit liv, det her. Jeg håber egentlig, I lægger det på Facebook, så de kan se det. Gør det egentlig? Det gør vi også. Det er egentlig. Det gør vi. Egentlig giver mig en ny iPod, iPhone. Nej, du gør ikke. I morgen, når bussen stopper. Jeg skal nok vise mig noget. Jeg er fucking ligeglad. Jeg er fucking Ligeglad, siger Nikolaj hele tiden. Jeg er fucking ligeglad. Gør dig klip de geder. Nej, først jeg læste det, synes Nej, det må man ikke Gå sige. hjem og knip billeder. Hvad siger du? Kan I huske det? Det er her, vi siger nu. Gennem skallen. Ja. først læste Det er så mit liv, men vi må se så. Godt.